Sorry. Sorry. Do we know if the bus has been here? Nej, bussen har ikke været her endnu. Okay, great. Thank you. Jeg er på vej hjem fra træning. Jeg står og venter på bussen. Ja, mor, det har jeg husket. Vi ses. Okay, mor, vi ses. Sorry to interrupt, but is this bus normally on time? You see, I got here early today because I didn't want to miss it. Den kommer 28 år, som den plejer, så du er i meget god tid. Okay, thank you. Er det Claus? Ja, det kan du tro, jeg kan. Jeg er på vej op på kontoret nu. Jo, jeg så godt din mail i går aftes. Ja, okay, Gitte. Ja, det siger vi. Vi ses snart. Hej. Sorry, can Det I... er tredje gang, du spørger mig på engelsk. Jeg taler altså dansk. Har jeg talt engelsk til dig? Har jeg kun snakket engelsk til dig? Ja. Det må du altså undskylde. Jeg har slet ikke hørt overhovedet, hvad du har sagt. Måske fordi jeg ikke lige har hørt efter, eller jeg er stresset. Det gør ikke noget.